Her er de fem mystiske steder i verden. Nummer 1. Bermuda-trekanten. Nogle af jer har nok hørt om Bermuda-trekanten. For mange rejsende er Bermuda-trekanten det sidste stop. Mange fly og skibe er forsvundet. Det er en trekant, der det betegner området mellem det sydlige Florida, Bermuda og San Juan på Puerto Rico. Teorierne er mange. En af dem går på, at der er rumvæsner, som har kidnappet uheldige rejsende. Den anden teori går på, at Bermuda-trekanten er et af de to områder på jorden, hvor kompasnålen ikke peger mod Nordpolen, men i stedet peger mod Arktis. Mysteriet om de ekstremt mange uheld er aldrig blevet opklaret. Og mange piloter og kaptajner nægter at flyve eller sejle igennem det gådfyldte område. Nummer 2. Hollywood. Hollywood er det sted, hvor de kendte er, både de døde og de levende. Flere steder i byen er legendarisk og en smule uhyggelig. Stil dig for eksempel i Hollywood Roosevelt hotelværelse 928, og så mærker du måske hårene i nakken rejse sig. Hotelværelset skulle nemlig være hjemsøgt af den afdøde skuespiller Montgomery Clift. Nummer 3. Tower of London. The Tower of London er et borg, der plejede at være et fængsel. Det var blandt andet der, hvor Henry den 8.'s kone Anne Boleyn, som blev halshugget. Og forfatteren Sir Walter Raleigh sad fængslet her i 1592 på grund af et ægteskab med dronning Elizabeth den 1.'s kammerpige. Det siges i øvrigt, at han hjemsøger stedet, og man kan høre, at det rasler med linkerne. Nummer 4. Gettysburg. Et af den amerikanske borgerkrigs mest blodige slag foregik i byen Gettysburg i 1863. Mange soldater var blevet dræbt. Myten fortæller, at da sydstatshæren var tæt på at vinde kampen, kom spøgelset af George Washington, USA's første præsident, ridende på en hvid hest. Det lykkedes dem at vinde slaget, som i dag anses som et vendepunkt i krigen. Dem, som bor i Gettysburg, hævder, at de stadigvæk til dags dato kan se George Washington komme ridende over slagmarken hver sommer. Nummer 5. Winchester Mystery House. I 38 år byggede og renoverede Sarah Winchester sit viktorianske hus. Hun startede på det i 1884 og sagde, at byggeriet aldrig skulle ende. Men hvorfor? Sarah Winchester var meget ked af det over hendes mand og datters død. Hendes mand havde været våbenproducent, og en spåkone havde fortalt den knuste Sarah Winchester, at hun var forfulgt af spøgelser, der blev dræbt af hendes mand. Hvis hun stoppede med at bygge på huset, ville hun dø. Derfor skulle hun bygge indtil sin død. Huset står der stadigvæk i dag og er blevet om til et museum. Sarah nåede at bygge 160 rumme, 47 brændeovne og 17 skorsten. Man kan blandt andet opleve døre, der åbner ind i en væg, og trapper, der går op i loftet. Tusind tak, fordi du så med, og vi ses igen næste gang. Thank you.